Så du skyder ved, at du holder den sådan her. Så skal du sigte igennem det lille hul og få øje på den her ved. Okay? Sådan her. Ja. Ej, vent lige. Jeg finder lige, at der passer lidt bedre til dig. Borgerstyrken arbejder på at hente og hjælpe de resterende civile. Vi har i Danmark ikke set sådan et tilfælde på siden af 2. verdenskrig. Har du ikke noget familie at tage hjem til, eller? Nej. Jeg har aldrig kendt min mor, og min far forlod mig for at arbejde for borgerstyrken. Hvad med dig? Det er ikke rigtig noget, jeg har lyst til at snakke om. Hvad? Kan du jage? Lidt, men der skete en ulykke for mig sidste år. Så jeg har ikke rigtig jaget i rigtig lang tid. Hvorfor ryger du? Det er bare en af de små glæder i livet. Har du nogensinde dræbt nogen? Nej. Det kunne jeg aldrig få mig selv til. Nå, skal vi tage ud og jage i morgen? Ja. Der! Fuck! Fuck, du er god. Hvor lang tid har du jaget? Hele mit liv. Jeg tænkte på, hvad skete der egentlig dengang, at, altså eftersom at du ikke bruger våben mere og sådan noget. For et år siden, der var jeg ude at skyde med min far, og så skulle han over ordne et eller andet. Og i mellemtiden så jeg ligesom noget ude i skoven, som ligesom sådan lignede lidt et dyr. Og selvom jeg sådan ikke helt vidste, at om det var et dyr, eller hvad det var, så tog jeg ligesom bare en chance. Det var ikke et dyr. Det var en pige. Hvad? Det var ikke bare en pige. Det var min søster.